Her vil jeg vise, hvordan man connecter til Navisport Host S5 i App Mode. App Mode betyder, at man åbner selve programmet inden for fjernskrivebordet. Vi starter med at gå på internettet, og vi skriver Navisupport eller vidensbaser.navisupport.dk. Går under menupunktet S5 og Host S5 opsætning. Her der står der sådan set, hvordan man connecter i skrift. Vi kan starte med at downloade filen her. Vi trykker gem som og gemmer den på vores skrivebord. Filen er nu hentet. Vi starter med lige at udpakke filerne. Den henter en zip-fil. Trykker pak ud. Og her har vi så en mappe med vores fil i. Vi dobbeltklikker på vores Navisport Host S5. Nu har jeg været logget på før, så nu vil den foreslå min demo-version af den Host S5. Jeg viser lige, hvordan det gør. Normalt så vil den vise din Windows-konto. Det er vigtigt, at man første gang skriver hosting, / brugernavnet, der er sendt i mailen fra Navisupport, og koden, som også er sendt i mailen fra Navisupport. Og herefter trykker vi OK. Den opretter nu forbindelse til vores C5 og laver vores C5 adgang. Som vi kan se nu, så ser det ud som om C5 det starter op, som var det installeret lokalt fra vores PC'er. Og det er sådan set det app mode. Det betyder, at vi kommer ud om det der fjernskrivebord. Og når man skal lukke igen, så er det bare på krydset og afslut Dynamics C5. Det var hvordan man connecter til en C5, en Host S5 i App Mode.